velkommen til Danjavikes. Vi skal lige vise, hvordan man skifter en frempind. Først så fjerner du topkappen. Dernæst så løsner du den på begge sider. Og det er vigtigt, når du sætter den på igen, at du får den strammet med en momentnøgle. Så skruer du styret af. Nu skal det nok være grund til, at I vil skifte jeres frempinde. Ind på YouTube på cykelbloggen, der vil man kunne se film, hvordan vi guider til, hvilken frempinde det passer lige nøjagtigt til dig, under hvordan indstiller man cyklen. Så nu tog vi lige frempinden af, nu vender vi den om. Det er bare lige for at forklare, hvordan man kunne ændre på droppet. Når man så sætter den på her igen, som sagt, så er det vigtigt, at man bruger momentnøgle. Det er vigtigt, at man får centreret sit styr. Nu har Specialized, de har været lidt venlige. De har sat sådan en mærke ind i midten. Og en par grafer herude, så er det lidt nemmere at få centreret korrekt. Men fremgangsmåden er, at man først sætter styret på. Vær også på opmærksom på, når man sådan, lige inden man har strammet styret til, hvordan styret det skal græde. Hvis man gerne vil sætte lidt oprejst og ikke har en frempind, som græder opad, man kan vippe styret lidt opad, men så vil man til gengæld miste evnen til at have en god nedbremsning, fordi det er svært at få fat i bremserne, når styret vender for meget opad. Men fremgangsmåden, på med styret først, derefter sætter man topkappen i, så tjekker man selvfølgelig lige, at frempinden den sætter lige, man tjekker, om der er slør i. Og det kan man gøre, ved at man trækker bremsen og holder hånden ned ved kronrøret, og så mærker, om der er slør. Så løfter man styret op og ser, om der er friløb, så den ikke sidder for stram. Når man så har rettet til, så slutter man med at stramme frempinden på begge sider igen med en momentnøgle. Der findes jo som sagt mange forskellige frempinde, der findes forskellige grader og adapter der til. Det har vi lavet en video om også, hvilken frempinde der passer til dig og til din cykel. Men kort og elegant, følg med på cykelbloggen ved Danjavikes. Har du yderligere spørgsmål, kontakt os. Vi ligger i Rødbro, og vi er til for dig.